sætter pladen på, så er den omkring 960. Jeg synes, det er et fantastisk sted. Jeg elsker det her med, at alle bachelorlinjerne er samlet herude, og alle kandidaterne er samlet. Man får ligesom sådan en anden synergieffekt af, at det er så stort et sted. Og så har man også fornemmelsen af, at lige præcis ens eget fagområde er de bare rigtig dygtige til herude. Jeg troede egentlig fra starten af, at jeg skulle læse produktionsteknologi for at sidde og optimere flaskehalse, men det fandt jeg så ud af, at det var ikke det, der interesserede mig. Så skiftede jeg over til at læse til skibsingeniør i stedet for. Det er så dejligt, at du kan gå ud og designe en ting på en computer, og så et halvt år senere, så står det bygget i Korea. Den tidsafledede hastigheden er lige med et eller andet funktionsudtryk, hvor tiden også indgår. Så det er en differentialligning. Den kan vi prøve at løse. Ingeniører arbejder med at skabe ting og løsninger. På produktionskoncentration der arbejder vi med at lave den fysiske side af løsningerne. Det mekaniske og alt det omkring, hvordan de bliver fremstillet. Det går alt fra de helt små ting, det kunne være et høreapparat, det mekaniske i høreapparatet, men det er også de helt store ting, som en vindmølle eller et stort containerskib. Og alt midt imellem, som en pumpe, alle de produkter, man sådan set rører ved i hverdagen, har der været sådan en produktion- og konstruktioningeniør indover. If we try to put it at 5, 10, 15, 20, then we can plot the correlation on the lift against the position. Jeg kigger på nye sensorer, nye reguleringer, nye måder at bygge vinger på, og evaluere dem med vores værktøjer og finder ud af, hvad det betyder for vingen og for LM, altså hvordan vi kan få mere energi ud af vingerne og gør dem lettere og gør dem mere bæredygtige. Fra et teknisk synspunkt er det enormt spændende at arbejde med, og fra et mere samfundsøkonomisk synspunkt er det jo rart at vide, at man er med til at løse nogle af de problemer, vores samfund har med at få ren energi. Jeg synes, de bedste fag, jeg har haft her, er de fag, hvor der har været et eksperimentelt link, så det ikke kun er bøger og opgaver, men at man har kunnet sidde og regne på papiret, og så man kan ud og måle det enten i en vindkanal eller i et bassin med et skib eller en lastbil, whatever. De fag, der har haft det aspekt, har været det mest interessante. Jeg har et rigtig stort kursus lige i øjeblikket, som hedder Introduktion til produktion, styring og ledelse. Det er sådan et fag, citeret direkte fra forelæseren, der handler om, hvordan man laver penge. Hvordan man får en produktionsvirksomhed til at køre mest optimalt. Jeg synes faktisk, det er rigtig spændende at lære noget om, hvordan en produktionsvirksomhed den fungerer. Så jeg synes, det er rigtig godt omfattet, men jeg kan også mærke, at jeg bliver udfordret rigtig meget på mine personlige værdier. Der er rigtig mange tilbud herude på DTU, som man kan gøre brug af i sin fritid. Jeg er vektor for de nye studerende i år, og der er rigtig mange sociale tilbud til dem også. Det synes jeg jo er mega fedt. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man har noget ved siden af studiet at tage sig til. Sådan, så det hele ikke bare går op i faglighed, men at man får en social succes herude også. Det hjælper helt enormt meget på at klare det faglige. Når jeg er færdig, kunne jeg godt tænke mig at prøve at arbejde på et skibsværft. Der er rigtig mange muligheder i det. Det er den billigste måde overhovedet, du kan transportere ting på. Det er på skib. Og også det mest miljøvenlige, så der er en kæmpe stor fremtid inden for det. Muligheden for, at man ved, der er jobs til en. Ved siden af, at det er fagligt interessant, det vil være super for mig. Du kan læse utrolig mange kandidater, efter du har taget den her bachelor. Det er jo selvfølgelig rart, hvis man ikke er helt vildt sikker på, hvad det er, man gerne vil. Og så er det også en uddannelse, hvor der er lidt energiteknik med ind i. Og den vej, som jeg gerne tror, jeg vil gå, det er over i en kandidat, der hedder Sustainable Energy.